Og velkommen. Nu er klokken 2 eftermiddag. Min dag er gået. Jeg har lige lavet en engelsk video på 8 minutter. Klokken er 5 minutter over 2. Jeg er stadig syg og forkølet lidt. Jeg sidder på mine lunger. Jeg går og hoster og hakker lidt. Ikke særlig meget. En lille smule. En lille smule slim i lungerne. Men jeg har lige siddet over 2 timer i dag og rodet med min Anders Sandblad, mine dubletter her. Som der står bag døren, der har jeg kigget på dem. Så nu gider jeg ikke mere i dag, jeg har lavet min engelske video. Så jeg vil sætte varme, godt med varme på i over en time. Så vil jeg i seng og se Netflix. Jeg er stadig ved at uploade de der Anders Sand dublet videoer. Jeg kan lave nogle pomfritter i aften. Jeg har taget en lille svinekold lidt op. Jeg tager bare en. Jeg kunne selvfølgelig godt spise to, men lad os bare lave en. Lav svinekold lidt med ris i morgen. Og ketchup, eller andet simpel mad. Og jeg har en masse gammel kød, der ligger der nærmest 10 måneder. Det kød har ligget der hele året. Det skal altså også spises. Det holder sig, kan altså ikke ligge her flere år. Så skal jeg spise det ud af det der. Nu tager jeg bare lige en af gangen, men jeg burde også tage to af gangen. Ellers får vi da aldrig spist. Det kan også godt være, at vi skal tage en mere. Op en svinekotlet. Jeg har en med her. Simpelthen for at få det spist. Så må jeg købe nogle nye billige. Men på den anden side, ved du hvad, jeg kommer til at være lavet med penge. De næste mange måneder vil jeg være lavet med penge, så det har tænkt på, lad os bare spare lidt, fordi så kan jeg købe nyt kød til foråret en gang. Må ikke, det kan ligge her 3-4 måneder endnu. Så det ved jeg ikke, der er også en svinekold lidt her. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Skal vi tage to? Der er meget. Lad os så bare tage to svinekoteletter. Så lad os så gøre det. Eller hvad? Nej, ved du hvad, så gør vi hellere, så tager vi en op i morgen. Så laver vi bare, spiser bare en hver dag i stedet for to. Så laver vi bare at tage en op igen i morgen. Spiser bare en hakkebøf eller svinekotelet hver dag i næste lang tid. Så klokken er 10:02, jeg vil så se bare i seng nu. I seng og se Netflix. Min dag er så set gået nu. Og skål. Bare lige en kort video, fordi jeg har en masse, der uploader nu. Jeg har også en engelsk plus. Denne her, så vil jeg bare i seng.